Du glemmer, du har det på. One for you, one for me. Toblerone. Toppen af nydelse. Når du skal spare op til din pension, så gælder det om at have et forsikringsselskab, der forstår at få pengene til at vokse støt og sikkert. Hos Tryg er det dig, der er hovedpersonen, og det er din tryghed, det handler om. Det er faktisk ikke nogen tilfældighed, at vi hedder Tryg Forsikring. Han døde for 65 år siden, men hans navn har stadig en magisk klang. Vi tegner et portræt af udbryderkongen Houdini efter nyhederne, som kommer her. God aften. I dag blev det offentliggjort, at det vil tage op imod et halvt år at reparere de fire skotske maskiner, som skal bore tunnelen under Storebælt. Vi arbejder på et indslag om sagen og vender tilbage til den om lidt. I dag lykkedes det omsider at få dagpengeforliget på plads. Regeringen blev enig med Socialdemokratiet og de radikale. På plussiden for den enkelte dansker betyder forliget nye uddannelsespladser for de unge og for de ledige. På arbejdsformidlingen vil samtaler erstatte de tidligere jobsøgningsskemaer. Til gengæld får nedskæringen af de supplerende dagpenge betydning, ikke mindst blandt de pædagoger, der er ansat i deltidsstillinger i kommunerne. I hovedpunkter indeholder forliget 10.000 nye uddannelsespladser på videregående og erhvervsuddannelser og på arbejdsmarkedsuddannelserne. Adgangen til at få supplerende dagpenge skæres ned til maksimalt 52 uger, hvor den i dag er 78 uger. Arbejdsgiverne skal fremover betale både første og anden ledighedsdag gældende fra 1993. Og sidste hovedpunkt er en forenkling af AF, arbejdsformidlingen, der samtidig får en ekstra bevilling på 110 millioner kroner. Alle vesteuropæiske socialdemokratier skal samles i et fælles parti, hvor de store politiske linjer lægges. Det skriver Dagbladet Information i morgen. Planen om et europæisk socialdemokrati møder modstand fra dansk og engelsk side, men ifølge Socialdemokratiets internationale sekretær Ralf Pilkow er de danske socialdemokrater parat til en vis grad af fælles holdninger vedtaget med flertalsbeslutninger. Herhjemme anholdt politiet i eftermiddag 15 unge, som aktionerede for de sultestrækkende palæstinensere, og få timer efter standsede de asylsøgende palæstinensere deres sultestrække. Politiet anholdt i eftermiddags 15 personer, som ikke ville forlade lokalerne hos Direktoratet for Udlændinge i København. Politiet mener, at de anholdte har tilknytning til det københavnske besættermiljø. De sigtes nu for ulovlig indtrængen, og en af dem yderligere for hærværk, fordi han forsøgte at punktere en af politiets patruljevogne. Alle ventes løsladt efter endt afhøring. De anholdte ville sympatisere med de palæstinensere, der sultestrækker, for at undgå at blive sendt tilbage til Libanon. Få timer senere sluttede de mellem 350 og 400 palæstinensiske asylsøgere i Danmark deres 3 uger lange sultestrække. Palæstinenserne har sendt en klage til Folketingets ombudsmand, Hans Gammeltoft Hansen, og det er i forventning om hjælp fra ombudsmanden, at de nu slutter strejken. Efter godt 1,5 års orlov skulle en af landets kendte kunstnere, musikeren Kim Sjøgren, nu vende tilbage til sin stilling som koncertmester ved Det Kongelige Teater, men det gør han ikke, han har sagt op. Og Kim Sjøgren, det er nærliggende at spørge, om din opsigelse hænger sammen med det store råd, vi blev præsenteret for ved Det Kongelige Teater. Ja, man kan sige, at jeg søgte orlov for 1,5 år siden, at det var en af grundene til, at jeg forlader Det Kongelige Teater nu. En anden grund var den kunstneriske frihed, eller rettere sagt, mangel på samme. Det er jo sådan, at det at spille i kapellet kan være et meget rutinepræget arbejde, men at spille de samme forestillinger år ud og år ind. Derfor er det fantastisk vigtigt, at musikerne får lejlighed til at komme ud og få nye impulser. Og det har man jo også andet i andre store symfoniorkester rundt omkring i verden. Og blandt andet i Stockholm, hvor jeg for 2 år siden blev tilbudt en stilling som koncertmester på halv tid, hvilket er meget normalt ude omkring. Og det forelå jo så for Bo Jørgensen, som med det samme foreslog, om jeg kunne tænke mig en lignende stilling på Det Kongelige Teater. Og det sagde jeg selvfølgelig
ja tak til, fordi jeg vil selvfølgelig helst have min base her i København eller her i Danmark. Og det blev så starten på flere ture rundt i manegen, hvor der ligesom ikke rigtig skete noget. Og men det du bad om, Kim Søgaard, var en halvtidsstilling. Ja. Og det kunne du ikke få. Nej. Det vil sige, at du følte ikke, at din kunstneriske udvikling kunne ske på Det Kongelige Teater? Det er ikke nok. Det er ikke nok, nej. Hvad er der galt? Er det efter det, du har oplevet, ledelsen, eller er det tale om et system, der ikke kan ledes på Det Kongelige? Altså, det er jo nok meget vanskeligt at lede en butik som Det Kongelige Teater, men man fristes jo til, sådan som tingene ligger lige nu, og fristes til at tro, at det er ledelsen. Så problemet kan hedde Bol Jørgensen? Det kunne det godt. Når du så siger sådan en stilling op, hvad tegner der sig for dig nu? Ja, så vil jeg jo fortsætte, som jeg har gjort de sidste halvandet år, altså, og så intensivere mine solistoptrædener i ind- og udland, og lave nogle flere, få tid til at lave nogle flere pladeindspilninger, og i det hele taget være åben for, hvad jeg kan opleve som musiker. Og det, du efterlader, Det Kongelige Kapel, har du ondt af det? Ja, det har jeg faktisk på mange måder, sådan som tingene ligger lige nu. Og jeg ville da også gerne have været på Det Kongelige Teater og have været i kapellet. Jeg har jo mange gode kolleger i kapellet, men altså, det skulle altså ikke være således. Held og lykke, Kim Søgren. Tak. En af Danmarks største fodboldspillere gennem tiderne starter som træner. Allan Simonsen overtager trænerposten i Vejle Boldklub fra med den 1. januar 1992. Han afløser Ebbe Skovdal, som ikke får forlænget sin kontrakt. Kroateren Stipe Mesić har for få timer siden udnævnt sig selv til Jugoslaviens nye præsident. Her til aften udvandrede kroatere, slovenere og makedonere fra præsidentrådet i protest mod, at Serbien forhindrer, at han bliver valgt. Efter reglerne i rådet står Stipe Mesić for tur til at blive præsident det næste år. Nu har han altså selv foretaget udnævnelsen. Det vil tage op til et halvt år at reparere de fire skotske maskiner, som skal bore tunnelen under Storebælt. Tunnelen ventes nu færdig inden udgangen af 94. Det er så med godt et års forsinkelse. Det var den besked, Storebæltsforbindelsen fik i dag fra MT Group, entreprenøren. Og for nu af har de to parter besluttet sig til at arbejde sammen om tunnelen i en nærmest jovial alliance. Ja, det vil Gud, det er der. Her ligger en godt skjult og endnu hemmelig redegørelse. Den betyder fra i dag, at er der to, der står sammen i dansk tunnelbyggeri, så er det Kai Schønning fra MT Group og Mogens Bundgaard Nielsen fra Storebæltsforbindelsen. De to parter giver uden videre de skotske leverandører af boremaskinerne skylden for, at tunnelbyggeriet er gået i stå. Direktør Kai Schønning, som ellers ikke er til at lokke et ord ud af om byggeriets problemer, forklarede entusiastisk her om den uduelige teknik på et pressemøde til aften. Når denne væsentlige reparation er gennemført, så er det også vores opfattelse, at vi har fået hold på alle disse irriterende småting, som har drillet i indkøringsfasen. Og Storebæltsforbindelsen tror på, at MT Group kan klare de drillende småting ved samarbejde, som især politikerne har presset på for at få. Det er klart, at et selskab som vores, som er så synligt, vil blive udsat for sådan et politisk pres. Og det må man acceptere. Sådan er livet. Og derfor har det vel været for os en anspor til, at vi også gjorde os ekstra anstrengelser. Og det tror jeg også, det for så vidt har været for jer. Altså, vi er jo alle sammen interesserede i at få den her fremragende tunnel bygget så hurtigt som muligt. Og at politikerne så skælder lidt ud, fremragende tunnel, sagde jeg. Så at politikerne så skælder lidt ud på os, det må man tage med. Det er en del af spillet, og selvfølgelig skal de have lov til det. Til udlandet. Kurdiske ledere er tæt på at kunne underskrive en fredsaftale med det irakiske styre. Kurderne siger, at der er sket et gennembrud i forhandlingerne med Saddam Hussein, og kurderne mener, at de får større demokratiske rettigheder i den nordlige del af Irak. Der er håb om, at disse flygtninge snart kan vende sikkert tilbage. Og det er til et område, hvor kurderne selv bestemmer. I de sidste 10 dage har den kurdiske oprørsleder Masoud Barzani ført intense forhandlinger med det irakiske styre for at skaffe en fred, der kan garantere de kurdiske flygtninges sikkerhed. Og det ser ud til at ville lykkes. We didn't reach the full agreement, but we passed a very important step. Fremskridt i forhandlingerne skyldes, at Irak til synligheden er parat til at give kurderne øget selvstyre i den nordlige del af landet. Til gengæld har kurderne droppet deres krav om, at FN's Sikkerhedsråd
skal garantere aftalen med irakerne. Og selvom Saddam Hussein flere gange tidligere er løbet fra sine løfter med kurderne, er Massoud Barzani fuld af optimisme. We are discussing everything very clear and everything is going very well and positive and we are happy. En færdig aftale kan måske skrives under allerede i morgen, siger kurderne. Finland har i dag indstævnet Danmark for den internationale domstol i Haag. Finnerne hævder, at den kommende Storebæltsbro vil spærre for den frie trafik i bæltet. Den danske regering er overrasket over Finlands beslutning. Den finske regering er irriteret over den danske Storebæltsbro. Hængebroen får en højde på 65 meter, og dermed forhindrer den finnerne i at buksere store olieboreplatforme gennem bæltet. Platformene kan være op til 200 meter høje. De bliver bygget på finske værfter, bukseret ned gennem Østersøen og kan så kun gå gennem Storebælt. Det er det eneste farvand, der er dybt nok. Platformene ser ud som denne her. Danmark har foreslået, at finnerne først monterer benene på platformene, efter de er sejlet under broen. Men det vil finnerne ikke høre tale om. I den her pressemeddelelse udtrykker den danske regering stor overraskelse over finnernes stævning. Regeringen undrer sig over, at finnerne først klager nu, eftersom de er kendt til planerne om en storebæltsbro siden slutningen af 70'erne. På grund af forsinkelsen regner regeringen med at have gode chancer for at vinde sagen ved domstolen i Haag. Finnerne regner med at skulle bygge mellem 10 og 20 platforme i løbet af de næste 10 år. Det lykkedes ikke DSB at få løst problemerne på overfarten mellem Kalundborg og Aarhus, inden pinsetrafikken for alvor gik i gang i dag. Færgen Ask, der skal afløse storfærgen Peter Pors, er stadig ikke klar. Det der sker, når man køber skib, der skal rumme biler og ikke mennesker. Omkring 30 passagerer gav højlydt udtryk for deres utilfredshed, da de skulle med færgen til Kalundborg i eftermiddag. De havde ikke pladsbillet, og på grund af manglende overblik fra DSB's side, kunne de ikke få at vide, om der var plads før få minutter inden færgen.